Filmproducenten Svend Nielsen på Palladium foretog sig igen noget overraskende, da han i 1933 engagerede instruktøren A.V. Sandberg til at lave tonefilm. Det blev til Fem raske piger. En rigtig hyggelig sommerkomedie efter manuskript af Paul Sarauw og Svend Rindum. Margrit Viby var i centrum. Blandt de unge mænd var Angslo Brun og Arthur Jensen. Frederik Jensen repræsenterede den ældre generation, som må overgive sig til de moderne tider og de moderne rytmer. Sangteksterne var af Mogens Dam. Musikken var af Kai Normann Andersen. Pressens begejstring for Fem raske piger galt ikke mindst A.V. Sandbergs på det tidspunkt meget avancerede klipning af billederne til den velkomponerede musik. Thank you.
Dengang var arbejdsledigheden også et stort problem. Men som Dagens Nyheder skrev i sin anmeldelse, hvad skulle fem raske arbejdsløse piger i 1933 gøre andet end at lave et jazzband? Naturligvis. Pigerne var Carina Bell som pianist, Tove Wallenstrøm med saxofon, Margrit Viby som tromponist og søstrene Nana og Vesla Stenersen med mutede trompeter. I en dansk underholdningsfilm anno 1933 fik pigernes jazzband selvfølgelig stor succes. Mindst lige så stor som det rigtige orkester bagved i virkeligheden havde dengang. Det var Erik Tuxens berømte Arenaorkester. De unge på 60 og op efter vil her i orkestret kunne nikke genkendende til musikere som Leo Mathisen ved klaveret, Kai Møller, Kai Evans og Minstrup Olesen ved saxofonerne, Peter Rasmussen trombone og Erik Spjæt Krag ved trommerne.